Forsvandt. Nu er vi skæve, nu er vi lige rødpind. Helt forsvandt. Nej, men Mads, han er nu galt med ham. Mads, hvor sidder vi lige nu? Vi er jo i en skov. Nej, vi er også nu af. Hvad? Vi er i en park. Vi er en park, din bøsserøv, mand. Er vi i en park? Ej, Der kører bil over. det går ondt i maven. Jeg kører bil over hvad? Når jeg går kamera lige. Det er skarpt. Ja, det er det. Det er ligesom rigtigt liv. Jeg tisser i bukserne, men. Fuck dit grin, Mads. Kan du se bygningen falder fra hinanden? Bygningen falder fra hinanden, Simon. Nej, Nej, det gjorde den ikke. Fuck, jeg kan ikke se det. Det var sådan der. falder fra. Den smuldrer. Er det fuld HD-kamera? Nej, mand. Det ser sådan ud. Det er THC. HTC. Jamen, Nej, hvad snakker du om? Han spurgte om jeg den spurgte kamera. kamera. Jeg spørger, er de kamera, der er i fuld HD? Siger, nej, det er HTC. HTC er High lort. definition mener hans plads. Jeg ved det godt. Jeg har den. Nej. Du ved det ikke, ikke? Der står ikke HD på den. Ja, det skal jeg sgu da ikke gøre, der står sgu ikke bare HD. Der står HTC. Ja, men der skal ikke stå HTC. Nu har vi to. Oh, damn. Back to the topic. Vi er i en skov, ikke også? Ja, vi er i en skov. Ja, vi er i en skov. Tag ham på den blå cykel der. Eller den blå mand med. Hvad er der galt med hans mave? Det er en Har han barn. en barn på maven? En kænguru. Ej, Jeg har den ikke på maven. hvor er det for en klasse? Jo, det Det er er et barn på maven. han er 31, han har lige fået en 2-årig. Det lyder fuldstændig som en stemme. Og jeg tror også, han er 3. Går han i din klasse? Ja. Han er ikke bums, han er så fucking flink, og han er så klog. Sindssygt. Hvad? Sindssygt, ja. Ja. Han er fucking klog. Hvad filmer du endnu? Ja. Okay, du filmer lang tid. 2 minutter, men det er ikke lang tid. Okay, det føles som du startede det for en time siden. Nu er det så blevet bevist, at man lever længere, hvis du rent faktisk ryger, Tjal. Nej, Jo. for jeg føler, at jeg sidder 100, når jeg skal. Ja, det er længere liv, Så ikke? når man bare lever, man føler bare, at man er voksen, man går bare og ryger smøg, som bare sådan en lille barn. Lige nu er du Gandalf på 999 år, og så sidder du med en rigtig lang pibe og ryger hobbiternes weed. Hobbiternes. Så kan man pusse nogle skive ud over. Det er salt. Hvad fuck snakker du? Nu kører biler inde i skov. Hanne, hvad er det, du har puttet på min havregrød? Pas på, mand. Salt. Er du er fucking dum, mand. Undskyld, men jeg sidder rigtig dårligt. Jeg er også meget, jeg sidder sgu da på jorden. Vil I have en joint eller ej, så... Ja. Måske. Måske? Ja. Det er galt med dig. Ja. Fuck, du vil skæve, Mads. Ja, den er fugl. Det kom en kat. Jeg så den ikke. Det er en fugl, din katte kan ikke flyve. Jo, flyvende katte Dum, kan. eller hvad? Der kommer... Det er en ninja. Kommer en ninja. Det er en ninja. Han er i hvert fald ikke nem at se. Ej, hun kørte ind i bilen. Hvor blev han af? Det var der. Nu er hun væk. Nederen. Hvorfor? Der er noget, jeg ikke har fanget nogen. Du er som en fed barn, det kan fucking Hallo. Ej, jeg tror, det er bedst. Vi skal jo ind til nu, mand. Se.